Hej, velkommen til. I dag der spiller vi sådan et map in a creative, hvis ikke kører på mig sådan lidt tiltet efter at spillet det her map. Det hedder Parallel Worlds 2. Så det er en 2-op, der var egentlig featured map, så jeg tænkte mig lige prøve. Og det startede mega godt, jeg synes det var en mega fed bane, eller map. Det sluttede elendigt. Hold kæft, det var svært, mand. Altså det var sådan noget, man skulle virkelig bruge hjernen virkelig meget og huske rigtig meget. Og jeg plejer at være god til at huske ting, men når det er usynlige ting, hvor ting, altså... Ja, det var forfærdeligt. Og så kom zonen til sidst, og... Ja, jeg committed. Det gik ikke særlig godt til sidst. Jeg tror, det var sidste bane, jeg failede ved. Jeg er ikke noget længere, fordi at stormen kom. På den der dumme creative box, der stadig er der. Ja. Men ja, jeg mistede en del hjerneceller i løbet af det her, og det gjorde mig også lidt crazy. Altså, jeg har brug for at ligge ned, når jeg lige har optaget den intro. Jeg kan simpelthen ikke... Ja, jeg skal ned og ligge. Det går helt ondt. ja. Og så sagde jeg også i sidste video, men det ser jeg så også her nu. Hvis den her video får 500 likes, det tror jeg ikke den gør, det er derfor jeg sætter det lidt højt, så spiller jeg etteren. Man skulle måske gøre det en anden rækkefølge, men nu var den her inde i featuret, hvis det, der var en etter, så vi spiller etteren, hvis det er. Og så mister jeg nok endnu flere hjerneceller. Så I må både, hvis I har lyst, må jeg gerne like videoen, men I må også godt dislike den, fordi så kan det være, at jeg ikke skal spille den. Ja, det er måske meget lækkert. Nå, lad os bare komme i gang. Parallel World 2. Eller en antenne. Og noget med et jod. Og ligner en mand, der danser. Og nogle andre tegn. Ja. Det, jeg går ud fra, bare ud fra det, så tror jeg næsten, det er noget, en asiatisk map creator. Jeg ved ikke, om det er japansk eller kinesisk, det der. Jeg tror, det er japansk. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har ikke lige styr på mine hieroglyffer det engang. Det er jo bare, ja, andre tegn. Der er sådan en etter til det her. Men toren, den var featured. Og den hedder Parallel World, så tænker jeg, den prøver vi. Okay. Ej. Ja, der er Rift. Det var fandme hurtigt, jeg fik den der bug. Ej, det er jo ikke fedt. Det er jo lige. Du mærker, den bug stadig er der. Altså, der gang var jeg spillet virkelig, virkelig mange, meget creative sådan for nogle år siden. Der var den der også. Den er ikke fikset endnu, åbenbart. I don't know. Vi prøver igen. Be back. Jeg ved ikke, om jeg skal fjerne minimappet. Det må vi finde ud af, om det kommer til at gøre nogle forskel. Okay, Rift. Ja. Yeah. Vi er længere end før. Sådan. skal jeg så bare... Okay. Okay, sådan... Jeg kunne forstå, at man skal gå imellem verdener. Nå, måske ikke. Vent a minute. Wait a minute. Okay. Så skal man sikkert... Gøre det samme her. Så det er cirka sådan her. Det var godt husket. Okay, det er ikke regnet med. Jeg regner med, at jeg vil fælge gevaldigt. Okay, så jeg skal sådan gå imellem verden, og så skal jeg sådan se... Wait. Det der på hovedet, det der. Er det... Hvordan fanden fungerer det? Hjælp her. Okay, hvad er det? Og her. Okay, så jeg gør sådan her. Og så... Fuck. Tæt på. Jamen, man kan snyde, og så spray. Sprays. Det er nej, okay. Så det er bare git. Var der andet, jeg missede? Ja, man kan godt. Hvor går den til? Den går til lidt over den der streg der. Fucking... Okay, på den der. Prøv lige at gå tilbage. Så. Og de er også ude i siden der. Nå. Så. What? Der. Og så herud. Pis. Okay, her er den. Den er sådan... Okay. Nu kan jeg godt. Og så... Ja. Okay. Okay, man skal bruge hjernen. Så det tegner ikke godt. Nå, ja. Skal man... Wait, what? Nå, det er fordi, det er sådan... Er det der den anden... Nej, what? Altså, uret er anderledes. Har det noget at sige?
Det, okay, det havde det. Det var simpelthen det. Kæft, Jasper. Hvad er der her? Hvad er der her, Anne? Hallo? Okay, kæft. Okay. Glem det med at sige, at, at jeg er klog. Kæft, jeg er klog. Okay. Så vi skal herind. Skal vi lige... Ja. Jeg kan hurtigt vende igen. Nå, der er en trappe her. Okay, lad os lige gå ind i riften. Så er der en... trappe der. Der er en ice grenade eller et eller andet sted, så. Så der er modsat der, så i midten herover. Okay. Det vil sige her. Den er der også. Åh, man kan måske... Det kan være, der åben her, så. Nej, det er det heller ikke. Under herovre måske. Ja, der er noget. Ja, det er telegranate. Okay. Så man skal lige bait dem her. Sådan der. Jeg er lykkelig til, at vi tager lige sådan en, nogle der, og så skynder vi os her. Okay. Så jeg skal... gør. Skal jeg så... Det er ikke rigtigt, ja. Det var faktisk overhovedet. Det var... Nej, okay. Det vil jeg tænke vel op, og så ind i portalen. Hvis jeg nu løber den her vej, peger jeg fortsætter sådan der vej. Det gør jeg, så kan jeg hoppe derop. Men det kan også være, at jeg skal derop. Wait, jeg mistede min chillers. Hvad er det ment, at man skal derop først? Du skal gøre sådan her. Whoop. En pistol. Den skal jeg nok bruge det andet sted, så. Skal jo nok. Det... fungerer ikke. Altså, det her, der kan jeg nok komme op. Det kan være, jeg skal så... Den kan jeg ikke lige regne ud. Jeg bare skal fyre mig selv igennem portalen, hvis man vil gøre sådan her. Det forstår jeg virkelig ikke helt. Altså, jeg prøvede det mange... Jeg er virkelig forvirret. Fordi man mister den, når man går igennem den der. Man kan ikke se deroppe og se, hvad man skal bruge... Jeg kan se, man... Altså, man skal bruge pistolen til et eller andet. Ellers så giver det ingen mening, man får. Det... Man gider faktisk fint nok, det er. Okay, bonnet. Hvis jeg nu lægger dem her, ikke? Kan jeg lige smide dem? Det kan man ikke. For der er en sort væg der. Nej, det er ikke nogen mening. Jeg kan ikke skyde igennem riften. Skyde sofaen. Lampen. Hvad er det der? Okay, når det er der, man til... porter over. Så går jeg sådan her. Ud, og så lukker op her. Nej, det gør jeg ikke. Hvad fanden skal man så? Jeg har ikke mistet effekten, hvis den er den... Det giver bare ingen mening. Jeg er dum nu, ikke? Eller jeg kan jeg bare ikke... Altså... Hvad... Så er jeg bare lidt små dum. Jeg kan ikke lige regne den ud, umiddelbart. Tag ud nu, det kan jeg godt. Det var optimistisk. Jeg tror måske, det er the way. Måske. Okay. Det kan godt lade sig gøre, tror jeg. Jeg tror godt, det kan... Ja, jeg tror, det er måden, man skal gøre det på. Jeg tror bare, det... man skal virkelig bare time det og være hurtig. Og det... Det er jo ikke lige så nemt, umiddelbart. Ja! Kæft, jeg er god. Det var svært. Nej. Wait. Okay, så er han flint nok. Jeg skal derover, og så skal jeg op. Okay, kan jeg sådan se 1, 2, 3. Så den starter sådan lidt efter den der. Efter nummer 4. 3, 4, 5, efter. Okay, så 1, 2, 3, 4.
det var... Jeg mener, du højre klik. Okay, skide godt. Fældig chok. Okay, der. Så. Ja da. Okay. Så den starter... 1, 2, 3, 4... Så den er her. Og så... Skulle den næsten skulle være der, men op. Ej, jeg ramte kanten! Okay, det kan jeg godt der. Det kan jeg godt. Ja. Og så går den vel... Derfra... Der... Hertil vil jeg gå ud fra. Og så fra den, så skal jeg... der... Okay, fint. Yes, perfekt. Okay, skal jeg finde en fejl igen, eller hvad? Den gør det ikke uret. Wait, what? Okay. Det var sådan bare sk... Nej, det giver ikke nogen mening. Det er... Okay. Fair nok, den harpun her. Okay, hvad fanden skal man harpun? Skal jeg harpun et eller andet over på den anden side, sikkert? Jeg kan skyde igen her. Nej. Skal jeg ind i uret igen? Det kan jeg nok ikke her. Jo. Lol, okay, what the fuck you. Har jeg godt lige. Nå, jamen, hvad fanden? Det kan jeg skal have punet her. Den er anderledes. Jeg kan også lige se noget blot der faktisk. Men det der billede, det er anderledes det der billede. Skal jeg så bare... Impuls her. Jeg er god til det her. Nå, ja. Åh, nej. Og den skift. Nej, what? Jo, den skifter. Åh, nej. Prøv lige at stille mig herude på den. Prøv at stille mig her. Den skifter også her. Åh, nej. Så den der impulsgranat, der var derovre, ikke? Der kunne jeg jo, der er også en impuls på væggen og sådan smart noget her. Og så skal den så siger den sådan en lyd, okay. Så skifter den. Ja, det gør den kun over. Okay, kun den her også siger den en lyd, eller hvad? Ja, der siger den en lyd. Okay. Hop. Nej, okay, den tog længere tid om det. Fucking L, okay. Jeg kan ikke finde ud af tegn. Jeg kan lige skulle tælle, hvor lang tid det går imellem, den skifter faktisk. 3, 4, 5. Ja, 5 sekunder. Okay, så den første del her, den burde være nem nok at sådan kunne huske. Så det er bare... 3, 4, 5. Op. Jeg kan finde det selv 5. Oh my god. Okay, den er godt. Nu kan jeg gå. Oh my god. Okay, lige skift tilbage. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. Jeg skal også hoppe på 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg tænker altid, at jeg skal hoppe lidt små for 5, men det skal ikke. Jeg skal hoppe på 5. I'm a fucking idiot. Oh my god. 1, 2, 3, 4, 5. Oh my god, jeg kan få det her. Stress. Åh nej. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. 2, 3, 4, 5. Hop. Altså, jeg kommer over den første. Oh my god. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Midt, venstre. Nej, midt, højre, midt, venstre, midt, højre, eller hvad? 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5. Er det her nu? Nej, det var det ikke. Jeg glemte rytmen. Nej, det gik ikke så godt. Oh my god. Okay, det går, jeg lige skal huske rytmen igen. Det er godt blive en lang aften, det her. Det, ja. Jeg rusher igen. Til over, det er det, det er ikke kanon. 4, 5. Fuck! Altså, det er meget godt, der ikke står mange af det ude. Så... ja. 4, 5... 2... 3, 4, 5... Nej! Jeg kan ikke ryste, men... 4, 5... Dødt. Ah, okay, det fungerer. Dødt. Ja, okay, det fungerer det her. Dødt. Nej, du der skulle hoppe, nej! Så jeg har en af hende sådan, eller ikke hende, der er inde på en hjemmeside. Hende ser sådan metronome. Det fungerer ikke helt. Næsten. Liz. Nej! Er det ude sådan? Hvordan var det til sidst? Wait, er der mellemrum der? Okay, det er ondt. What? Det skal jeg simpelthen klare, det der. Ja! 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 Væk med den der. Stop den. Endelig. Det var dejligt. Oh my god. Wait, what? Skete der noget der? Nej, det gør det ikke. Okay. Nej. Skal jeg nu finde vej? Wait. Den dør der. Det. Wait, what? Wait, jeg skal finde... Nej, what? Jeg forstår ikke det her. Og det er ikke godt, når der er tid på. Jeg kan gerne lige stoppe videoen her og forklare, hvordan det her det fungerer, så det ikke tager det for mig for... Altså, det tog ret lang tid for mig for at regne ud. Men der er 4 portaler. Eller rift. I hver rift, der vist... Var der noget af mappet, der var vist med nogle forskellige søjler? Men de var alle sammen flippet i forskellige retninger, så det var virkelig kaotisk at være inde i. Og så alt der, hvor de der søjler, de var på det map, alt for den de vendte i forhold til døren og det der hul, man skulle op i, så skulle man så finde en vej. Det vil sige, at i det der rum med de 4 rifts, der er der en usynlig vej, baseret på de søjler, som var i de enkelte rum. Og det var møghamrende forvirrende. Altså virkelig, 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 virkelig forvirrende. Og jeg stressede lidt, fordi jeg ikke så meget tid tilbage, fordi jeg kunne se, at der timer, der var gået på under den der time. Så det var egentlig bare, jeg tog mig en masse billeder af de forskellige rum af min telefon, og så prøvede jeg sådan at regne det ud. Det lykkedes ikke. Spoiler alert. Og altså, jeg blev sindssygt i det level her, fordi han kunne gøre det på så mange måder. Han gjorde det nemmere. Altså, hopsene var også svære, samtidig med, at det var usynligt, og man skulle huske, hvor alt var. Man kan sætte én marker. Det er det. Sprays forsvinder over tid. Altså, det var umuligt at huske. Men jeg prøvede, og jeg blev ved, indtil tiden gik. Og det får jeg så lidt klips af her, hvor mig der sådan, jeg er fuldstændig syg hoved, og progresser lidt og sådan lidt ting. Men ja, det bliver ikke kønt. Spoiler alert. Hvad er det så? Okay, jeg er virkelig, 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 virkelig forvirret. Jeg forstår den simpelthen ikke. Jamen, er der så flere... Jeg fatter jo ingenting af det her.
Længere over. Jeg skal et andet her. Den kan jeg gå op på, den her. Nej, det kan jeg ikke. Den her kan jeg gå op på. Og så lidt smule herover. Her. Og så helt herover. Oh my fucking god. Og så skal jeg sikkert... Jeg kan ikke engang se på mit billede her. Ja, nu er... nu er jeg ikke der mere. Og så fra den skal man så hoppe videre... til... Holy fucking shit, man. Fordi bare det her, det fejler jeg. Altså, det kan jeg huske, hvor fanden jeg startede hen. Det var... der, og så her. Og så herover. Fra herover. Til her. Til her. Nej, det er for meget. Fuck! Vi gør det, at jeg spiller indtil, at zonen den kommer. Og så må jeg se, hvor langt jeg er nået. Altså, hvor meget det her, jeg er nået at finde ud. Jeg er gået fra, det er det sidste level, fordi altså, hvis der er mere end det her, det er jo voldsomt. Kom, jeg skal have nogle flere billeder. Oh my fucking god. Den her vej. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Og så skal den her vej. Hej! Nå, lige der! Oh my fucking god. Kan vi lige sætte et spray? Hvordan fanden kan vi sætte et spray her, sådan det giver mening? Det giver ikke nogen mening. Det burde være sådan en form for skip level. Altså, det her, det er jo voldsomt. Og så her. Og her. Nej! Fucking L! Sigtet for... Jeg rammer stadig ikke. Jeg skal sigte højere. Altså, mens det får jeg lidt XP en gang imellem. 6.300 XP, det er faktisk ikke dumt. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har fået, sådan meget jeg havde, da jeg startede. Derfor tænker jeg det her. Speedrun. Pis. Speedrun. Piss. Fuck. Miss Brevik. Nej, du fuck. Kraftedeme svært det her, mand. Den der du... Hvis jeg var... Det er der, jeg kommer over. Så derfra, så skal jeg... Et eller andet med her og her og her. Op der og... Altså, det er jo langt vej nu. 20 minutter igen. Ikke engang. Efter noget speedrun. Fuck, jeg prøvede bare. Den har ikke været for endnu. Der er... Map. Altså, det på nippet til at gøre mig sindssygt. Det er altså... Jeg kunne begynde at græde over det her. Altså... Oh my god. 7 minutter tilbage. Eller på en eller anden måde er jeg glad for, at der er 7 minutter tilbage. Fordi altså, jeg vil gå og mokke over det her. Jeg prøver bare at tage det stille og roligt. For der ligger folk og sover i huset, og det... Ja, det skal jeg sgu ikke tage væk, fordi jeg er mukken over et map. Oh my god. Minut tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tør det. This is some shit. Hvad sker der, når tiden er gået? Så har man 5 minutter. Okay, 5 minutter mere. Okay. Jeg har ingen idé, hvor jeg skal hen. Det kan du ikke. Ja, vi skal hen. Det var faktisk lige det. Jeg har ikke nok kigget mit billede igen, så hun kommer lige midt. Oh my god. Dump. Jeg kan simpelthen ikke koncentrere mig nok. Min hjerne, den er...
Jeg kan sige, at solen kommer ikke. Jeg tror bare, at det er sådan, den fortsætter ligesom et normalt game, så altså, det går nok sådan 20 minutter endnu. Hvis jeg starter med, så kunne jeg sådan tage mig sammen til ligesom at... Nej, okay. Okay. Glem hvad jeg sagde. Det er ikke noget med, at solen lukker, så den kom bare, eller hvad? Det her, det er et frustrerende map, vil jeg sige. Og jeg kan ikke forstå, at jeg faktisk siger det her, men hvis nu, fordi jeg ved, det kommer ikke til at ske. Men hvis den her video får 500 likes, og jeg ved godt, det er meget i forhold til, at jeg plejer at få sådan 200-300. Det er også derfor, jeg sætter lidt højt. Hvis den her video får 300 likes, 500 likes, 500, så prøver jeg etterne af det her. Om den er lige så svært, det har jeg ingen idé om. Men jeg ved, der er en etter. Og det er heller nok noget om det samme. Og det her, altså, jeg ved ikke, om jeg har hjernekapacitet nok til at skal prøve det her en gang til. I don't know. Men hvis I gerne vil se det, så må I i hvert fald lige like videoen, og så må vi se, hvad fanden der kommer til at ske. Jeg håber lidt, den ikke når 500 likes, så skal vi være ærlig. For jeg ved ikke, om jeg magter det der igen. Men ja, jeg tror, det er sidste bane der, og jeg kom lidt over halvårs i den, tror jeg. Så, ja. Tak fordi I så med på den her video, hvis I kunne lide den. Eller I måske kunne bare gøre sådan der, faktisk, fordi så skal jeg ikke spille etteren, måske. Det kunne være lækkert nok. Ja, ellers må jeg have en rigtig, rigtig, rigtig god dag. Er jeg tiltet? Lidt måske. Hej hej.